bevis for, at man kan beregne arealet mellem to grafer ved den her formel. Hvis vi skal beregne arealet her, det skriver areal fra A til B, hvor de skærer hinanden, og man har den øverste graf fx og den nederste graf gx, så tager man forskriften for den øverste graf minus den nederste graf og integrerer over fra A til B. Der er to situationer, som vi vil behandle. Situation 1 og 2. 1 er, at hele arealet ligger